Expedit er her for at hjælpe detailhandlen til succes. Vi sælger salg, så enkelt er det. Vi designer og bygger alt fra modebutikker til supermarkeder, fra enkelte displays til nøglefærdige butiksløsninger. Her er nogle af de få måder, hvorpå du kan få ekstra opmærksomhed omkring din butik. Skab opmærksomhed. Du har kun 2 sekunder til at opnå forbindelsen til en mulig kunde. Få det bedste ud af situationen og fang deres interesse med en attraktiv vindueseksponering. Byd velkommen. Giv dine kunder plads. En god vært lader gæsten sætte tempoet, så han kan danne sig et overblik, før han fortsætter. Inspirer. Vis kunderne, hvad du kan, og giv dem en smagsprøve på, hvad de har i vente. Eksponer og skab salg. Det betaler sig altid at gøre noget ekstra ud af varepræsentationen. Det øger både salg og image. Vis din identitet. Din identitet og dit brand er dine vigtigste midler til at nå en kunde. Service betaler sig. Et optimalt butikdesign motiverer dit personale, og et motiveret personale skaber salg. Hvis din butik har brug for opmærksomhed, enten for at styrke positionering eller skabe mere salg, så kontakt Expedit og lad os sammen tegne fremtiden. Expedit. Vi har altid shop in mind.